projektet The Pressure Lights in the Window, det er, det består af, af mig, Anton Rank og Pamela Clark Jensen. Altså vores lyd er lidt det der med at blande altså ting, elementer vi godt kan lide, altså som det der shoegazede støjlyd, og så også prøve at finde noget originalitet samtidig, altså som vi så gør ved at komme andre elementer ind i det univers. Albumets koncept er sådan lidt skabt ud fra, at nogle af de bands, som mig og Perry har fælles, synes er mega fede, ligesom har lavet et nummer, som hedder All I Need. Det er Radiohead, og det er R, og det er mig og Bertie Valentine. Teksterne er skrevet af Perry, og noget af det er, altså, er der ligesom brugt mere tid på end andet. Og min fornemmelse har også været, at der er nogle af tingene bare har, altså, er kommet fuldstændig ud af den blå luft, og så bare lynhurtigt er blevet skrevet ned, og så har vi bare taget take nærmest. Og det kan man også høre på teksterne, at noget giver mere mening end andet gør. Det er heller ikke et album, hvor at teksterne er det vigtigste, fordi at meget af budskabet ligger jo i titlerne på sangen. Men også præget af støj, bare elektronisk støj. Det vi laver nu er mere rettet mod melodi, så synes jeg, at All I Need var mere rettet mod sådan struktur og det at bryde op i numrene strukturen. Ved ligesom at køre meget elektronisk hovedet lyd, men som så bliver komplementeret af melodier, som dybest set er rimelig fede, men det er ikke sådan, de er ikke i ørefaldene på samme måde som et altså popnummer, man hører i radioen, er, fordi at de ligesom er indspillet med sådan en meget kraftig altså elektronisk altså lyd. Selvom det er lavet elektronisk, så er det stadigvæk lo-fi, både i vokalen, men også men også de elektroniske lyde, i den forstand, at mange lyde bliver genbrugt igennem albumet og er mixet på den måde, det er. For det første havde vi ikke noget trommesæt, så vi blev nødt til at basere det på trommebeats, lavet på en computer. Det var et stort spring i forhold til det, vi havde lavet før. Så det er nok det, der har været det sværeste, da vi har haft begrænsninger i vores måde at kunne indspille på. Altså albumet All I Need har ligesom betydet, at det gik fra at være meget fokuseret på akustiske indspilninger til ligesom at gå til at lave elektronisk musik. Altså ligesom udnytte de muligheder, vi havde. Altså frem for ligesom at lade tingene gå i stå, plus at vi helt klart er blevet mere åbne mod det at bruge f.eks. sådan noget som elektroniske trommebeats. Men det er ligesom blevet noget, vi også bruger i dag, fordi at det kan komplementere akustiske trommer, eller kan komplementere bare et nummer generelt på sin egen måde, frem for hvis man kun gør det på den ene måde. Altså det handler om at blande elementer, frem for at ligesom sige, at vi holder os meget altså stringent inden for den her stilart. Vi gider ikke at lave, det skal ikke give os mere. Så det helt klart gjort os mere åbne.
som band, og ligesom være i en proces, hvor man er nødt til at tage nogle andre midler i brug for at komme igennem.